Ja, der kan vi se, der er Paludans Cortege igen. Jeg tror, det var gået før, så det kan godt være, der er en masse med ham, jeg ikke har fået med. Men til gengæld så har jeg så fået så meget andet, men det er i hvert fald deres bil. Jeg kan også se, nogle betjente er det samme, og dem, der sidder inde i den der, jeg tror, han sidder inde i en sort der måske. Så det er åbenbart det fra hans tjeneste, der kører de biler. Så jeg gider ikke at følge med dem mere i dag, fordi de ved jo ikke helt, hvem jeg er, så det var måske også virkelig mærkeligt, at der kommer sådan en selvbestandig type og følger med den. Det er jo ikke det. Jeg skulle bare se stemningen, men så jeg er gået rundt måske en halv time eller en time nede i arrangementen og kigge. Jeg ved ikke, det kan være, at de har været inde og holdt pause et sted eller sådan noget. Så jeg ved sgu ikke. Altså, jeg kan i hvert fald sige, at jeg giver ikke at masse mænd i alt det der folkemængde, og så masse mig den måde ind i centrum. Jeg ved ikke, hvis jeg overhovedet bliver heroppe, så så er jeg nok ude og holde sådan lidt pause og se på arbejde lidt på computeren, og så det kan godt være, at jeg går ind i et eller andet sted og ser arbejde stille og roligt over en kop kaffe et sted. På en café eller noget. Men det der karnevalscirkus, det fortsætter jo i timevis nu. Med en masse rundt i hele centrum. Så sådan en som mig, der er lidt oppe i årene, det ved jeg sgu ikke, men altså, man forandrer sig lidt. Så jeg synes måske ikke, det er så sjovt. Så det er vi jo nok måske hellere opleve Aalborg en dag, hvor der er mere stille og roligt. Jeg vil se, nu er de kørt alle dem der. Så kører de et andet sted hen. Alle de der politi, de har kørt nu.